Velkommen til. Ja, tak. Vi kører to med. Ja, tak. Vi fandt endelig en location, der passede. Ja. Ja, planen var, at vi skulle have... Vi skulle lave noget vildt. Ja, vi skulle have haft badevingerne frem. Ja. Jeg har stadigvæk badevingerne på en eller anden måde. Ja. Det blev droppet i sidste øjeblik. Ja. De var ikke, mine badevinger fik ikke vant til det, så det begyndte at regne, og så måtte det droppe. Ja. Det bliver anden gang. Men vi skylder jo faktisk en smagning, fordi vi nåede ikke at lave en smagning og en video efter Roskilde-kampen og inden Svebølle-kampen. Så vi kan sige, at vi er en bagud, så vi står lidt sammen i dag. Vi kan lige hurtigt sige om Roskilde-kampen, at tillykke til Roskilde. Mm. Det var så, også fordi I lå i sprit, ikke? I flere dage efter den Roskilde-kamp der, så der var ikke mulighed for at lave noget. Nej, det var kun døgnet efter. Ja. Så den blev droppet, Birkerød-kampen. Ja, vi kunne afspille den kommode der. Efter hvad jeg har hørt, så kunne man også lave en genudsendelse af en af de tidligere kampe i år omkring den Birkerød-kamp. Det var ikke noget særligt. Nej. Men skal vi lige starte med at røre ved Roskilde? Ja, lad os sige, Roskilde brillerede jo både på og uden for banen. De scorede to hurtige mål, flotte mål i første halvleg. De havde to chancer i kampen, ja, og den banker de ind på fuld drøm. Og de spillede meget hurtigt. Og jeg tror også, de var lidt hurtigt, da de tælte tilskuerne, fordi de nåede helt op på 1400. Og der var ikke en af os, der kunne tælle mere end maks 1000. Ja. Og det er jo en der fremmer, der har fået noget at drikke, som måske kunne se en lille smule dobbelt. Ja. I kunne ikke komme over 1000. Nej, det kunne vi ikke. Og vi har altså statistikere iblandt os, som hurtigt kan spotte. Blandt andet Jens, som kommer på forskellige store københavnske stadions, som lynhurtigt lige kan overskue det, og han sagde nej på. Ja. Så det var Roskilde-kampen. Det var Roskilde-kampen. Og så scorede han med Emil Nielsen i øvrigt. Ja. På trods af, at vi havde siddet her i ugevis og fortalt om, at hvis der var en mand, der skulle dække op, så var det lige ham der, ham Emil. Emil Nielsen, ja. Jeg vil lige sige, med hensyn til kampen på gode nyhed på Kramsholm, det var jo, at Majasi startede inden. Ja. Han fik lige 90 minutter. Han startede inden og spillede helt kamp. Ja. En god kamp. Ja, altid. Men der var mange steder nogle mål der. Ja, de kommer. Vi havde faktisk stort set ikke en chance mod Roskilde. Nej. Altså en given målchance. De lukkede godt af med. Der var ikke så meget, vi kunne gøre. Men han arbejdede for sagen, ikke også? Ja. Jo. Der er det, der sker i øjeblikket her omkring os, der er der to... Altså, jeg troede, der var gået hest i det. Der er to katte her på gulvet, som farer lidt rundt, så det kan godt være, at kanten begynder at ryste lidt om lidt. Men skulle vi ikke få os en kredit, så vi kan komme i gang? Traditionen, tror jeg. Så mens du hælder op, så vil jeg lige fortælle lidt fra os fra den her Roskilde opslag fra dagens fremmer, som indleder med. Onsdag i Roskilde var rekordernes aften. De babyblå hjemmesmøl forvandt igen og satte rekord for flere sejre i træk, og tillykke med det. De satte samtidig ny rekord i, hvor meget man egentlig kan overdrive tilskuertal. Og med samme form for logik scorede Emil fra Roskilde vel sagt i sin 147. sæsonmål. Men ham stemmer vi heldigvis for til næste sæson. Til gengæld satte det jo selv ny rekord i, hvor pænt man egentlig kan efterlade et udbaneafsnit. Noget som oplæg vi havde udlyst en elitesmiley fra fødevaremyndighederne. Ja. Så. Og til dagens opråbning, der har vi fået en ny Tabasco. Ja. Som Lønberg har fundet. Ja. Frem til os. Med gas på. Der er fuld fart, gashåndtag og bagsmæk og tivoli og det hele. Du har ikke været der endnu. Jeg har ikke været der endnu. Så der bliver chilismæring i dag. Der er vi nødt til at sige, at første gang man skal på den her, det er jo en habanero tabasco. Ja, det er en røgstærk tabasco, og vi er langt ud over sømandsskalen. Ja. Og der er man nødt til, at vi andre, vi lader jo lige smagt på hånden. Ja, men det må vi prøve til. Det skal ikke ligge der for længe, så brænder der hul. Ja, den ser god ud. Hold den der. Hold da, det smager ikke kun skær, det der. Ja. Har du noget i den? Ja. Den er god stærk, den her. Det er altså tung, så det tager det godt til bort. Det er søgget til bort, det her. Ja. Ja. Jamen, den vil jeg glæde mig til at skylle ned. Med noget mere stærkt. Det var jo en god aften efter Roskilde-kampen, selvom vi tabte, så gik vi jo bare lige videre og blev granit nede i klubhuset. Og stort tak til Café Frem for at åbne det, efter vi kom tilbage. Yes. Og fuld fart på det også. Det virker også, at det var en god beslutning. I har vist lagt rigeligt med penge i den café efter kampen. Det gjorde vi i hvert fald. Skål.
sidder lidt mere, ikke? Jo. Den er rar. Den smør ligesom hele, hele vejen ned igennem. Jeg tror, du røg sig rundt den der. Tak, Ingvar. Nå, men hvad, så skete der jo det efter... Så blev det lørdag. Efter onsdag, så blev det lørdag. Ja, yes, det var meget hurtigt. Så var der Birkevold-kamp. Ja. Ja. Det var en af de velkendte. Svebøl. Ja. Svebøl. Det var Svebøl. Svebøl. Det er næsten det samme. Det er nogle bunderøg. Ja. Og der har vi lige aftalt jer til 3. 1, 2, 3. Og den går ud til ham der, der ikke tåler... Farskrigs. Der var ude, der tager vi vinget af ham. Svebøl nummer 6. Ja. Som havde en meget, meget grim tunge, og vi forventer selvfølgelig stadigvæk, at han får vasket sin vunde sæbe. Ja, det må jeg det mindste, ikke? Men det er meget sjovt. Vi har i hvert fald ikke til næste kamp, fordi der er han ikke med. De har ligesom arrangeret det sådan, at man har sin mentale alder på bagsiden af troppen, ikke? Jo. Så passer jo meget med 6. Yes. Ja, lige præcis. Ja. Og der bemærker man jo dem, der har set Lasses fine video fra kampen, at vores polisanfører, han står lige i baggrunden, der lige skal blive uddelt ja. Kort, der er nogen, der lige skal hen og skåde sig og pushe sig lidt op der, at han lige står og venter, og der er ingen, der går hen og klemmer alle i hånden. Det var også noget, at han tjekker sig fat. Ja, det må man sige. Og så går han og skælder der. Men jeg vil også sige, at det skal også være lidt kredit til Eli. Altså, han har helt sikkert hørt efter, da han var på det her Ronaldo og Suarez movie. Seminar, ja. Fordi at jeg kan ikke se, om de har rørt. Nej, det var ikke Eli, der var sparket ned. Var det noget, det var? Ja, det var. Jeg kunne ikke se på selv på den langsomme, at han overhovedet blev rørt. Nej, men han var faldt. Men han var heller ikke i nærheden af rørbolden, kan man sige. Han tager en takling på 2,5 meter med knoglerne forrest. Det er nok der, han dommeren tænker. Han er sgu ikke, det er mere benen, det bolden, han går efter. Ja, vi stod selvfølgelig og skræk på dommer og lagde pres på, til det røde kort kom op i lommen. Og vi var godt nok lidt forbavset, da det kom. Ja, skulle vi, det er sjældent, vi ser den slags kort, og det var ikke dobbeltgul, det var direkte rødt. Ja. Så det var måske i virkeligheden kun et gult kort, men vi tager det med. Et gult kort med gult kort med pil op. Med, ja, plus. Så kom der også et højdepunkt i kampen, kan man sige. Ja, lige præcis. Så det var jo positivt. Jeg var en lille smule bange for, at vi på slutningen af kampen der skulle gå hen og miste den, og vi lige sådan blev sådan 0-1, men vi holdt den heldigvis. Ja. Men de pressede godt på, og det gjorde de også i kampen, og havde også alt spillet. Nu var jeg jo ikke med. Jamen, jeg vil ikke sige, han var desværre ikke med. Nå, han kom desværre heller ikke ind. Jeg tror faktisk kun, vi brugte 2 udskiftninger, fordi jeg tror, de gemte lidt på det sidste, fordi der blev simpelthen presset så meget på, for at vi skulle få det kontramål. Ja. Jeg vil sige, jeg synes ikke, at Svebøl var særlig meget med i kampen. De var kun med kvæg deres kontrasancer, og de gravede sig fuldstændig ned. Jeg tror, næste gang vi møder sådan nogle bunderøve i Valby Idrætspark, så tror jeg, vi skal have den gyldne skovl med, og så udleverer vi den til anføreren i starten af kampen, så vi bare begynde at grave sig ned, for det er det, de gør. De eneste, der gider at tør at spille, og vel og kan spille fodbold, når de kommer til Valby Idrætspark, det er jo Roskilde og Næste. Ja, de behøver faktisk. Og til del også fremad Amager. Ja. Og en lille smule Helsingør. Ja. Men, Helsingør ville gerne. Så det var bare, det var også lidt utroligt, at de blev ved med at sparke ind lige omkring, hvor målmanden han stod, fordi han hoppede op og snuppede det hele. Ja, det var. Der var en god dag. Der skulle man måske lige have sat Majasi ind til at forstyrre målmanden lidt. Ja, absolut. Mm. Nå, men hvis vi går videre i den her smagning her. Vi har smagt noget, der var stærkt. Nu skal vi smage noget andet, som også er sådan lidt stærkt. Ja. Det er noget, vi også har fået sponsoreret af Lyngbjerg. Ja. Jeg har jo smagt den her før. Ja. Det her i andre er jo stadig til gode. Ja. Men den hedder Fireball. Og det kan man kalde. Det er, og der er en djævel på. Der er en djævel på, og det er den der. Det ser vildt ud. Det er en whisky med kanel og chili. Og det smager den også af. Mm. Så jeg synes, vi skal se, om vi kan få hul på den. Og så tager vi en smag. Det vil sige, det er lidt julet. Det er meget julet. Man kan også nærmest dufte den nu her. Den er også julet. Ja. Nu er det jo ikke sæson for gløb, men man kan jo drikke whisky hele året. Det kan man. Ja. Og man skal. Ja. Fireball. Den dufter. Faktisk unægtelig meget af det, som vi drak i sin tid. Hardcore, det der røde snask, som det dufter meget. Det er sådan noget kanel med tol eller andet. Som var en vodka med kanel og til. Ja. Ja. Jamen skal vi... Og der er noget, man skal drikke den på en bestemt måde, ikke? Man skal tage den ind i munden, og så skal den lige... Ja, så skal man lige have en tur.
lige sådan skyldes lidt. Og så lige renses igennem. Ja. Ja, så må lige få renset alt plak af. Ja. En gang for alt. Skål. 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 Ja, jeg mangler bare smørklæder. Har I er nogen af jer, der har fundet mandlen? Ja. Der er meget kanel på den her. Ja, den er hyggelig og rar. Ja. Det er ikke meget med whisky at gøre, synes jeg. Nej. Vi har haft med over i Tonys herlige hus over i Sverige. Dem, der havde glemt tandbørsterne. Den der de skyttede bare i det der. Så virkede det igen. Og så når man kommer ind på sådan en tur, så tænder de helt lille farve. Ja. Det tager man jo med, ikke? Ja. Mm. Og baconfarvet. Præcis. Ja. Men vi skal have spillet en kamp igen her i weekend. Det skal vi. Ja, på mandag faktisk. På mandag faktisk. Ja, på mandag. Ja, det er jo... Anden spillens dag. Ja. Der skal vi en tur til Amager. Amager. Ja. De andre naboer. Ja. Og det er jo faktisk et hold, som vi har rigtig, rigtig godt styr på. Der er nogle hiphopper ude fra Amager, der engang lavede en sang, der hed Amager er nummer 1. Det er det jo ikke. Altså, men de ligger lidt bedre end os. Ja. Marginalt. De har også haft en usandsynlig god træner den her sæson. Ja, og det har de så ikke mere til efter sommerferien. Ja, fordi han det er faktisk lidt synd, når man har bygget så godt et hold op, ja. Og så man ansætter en, der for det meste har brugt det meste af sin tid på at skyde ved siden af på landsholdet. Ja. Men Ilse er stadig træner, og det er han også på mandag. Det er han. Ja. Og Monique han også får et spændende job efter sommerferien. Jo, Monique. Uden at... Og afslører for meget, så kunne han da være interessant ud for mange klubber. Ja, helt sikkert. Ja. Wink, wink. Ja. Og der er jo lige noget, at Fremad Amager, jeg ved ikke, om der er nogen, jeg kan huske det, da Fremad Amager i sidste sæson, ved nogenlunde den der tid, for et års tid siden, han får lige med røm i vandskorpen, der var vi nogle stykker, der tog ud og hjalp lidt, ikke på banen, men udenfor, med at lave det der. Ja, det var noget herligt. Først tog vi faktisk ud af en lille håndfuld til NB Bornholm-kampen. Hvor vi rent faktisk, det kan vi godt tælle os at sige, at vi holdt med NB Bornholm for hyggens skyld. Ja. Og for at lave lidt røgt med Fremad Amager, og den vandt så Fremad Amager, som de skulle. Og ugen efter, så tog vi så en ordentlig røgfuld ud og holdt med Fremad Amager mod Herlev. Ja. Det var en overlevelseskamp, var det ikke? Jo, det var det. Jo, det var lige eller død, ikke? Og der var også god musik og stemning og tifo og halløj. Sådan set i bagspejlet, så med Fremaders præstationer i denne her sæson, ja. Så kunne man jo vurdere, om vi skulle have bare have lavet sejl sidste sæson, ikke? Men, jo. Men nu hjalp vi dem, og det er der så kommet en lille invitation ud af. De er meget taknemmelige ude på Fremader, og de har faktisk inviteret os ud til, selvfølgelig først og fremmest til kampen på mandag. Som er kl. 13. Men til alle dem, der har lyst og sultne og kan stå lidt tidligere op anden hen til dag, så er der brunch ude i Fremad Amagers klubhus kl. 9.30. Det koster 70 kroner for brunch, og man skal tilmelde sig på... Nu skal jeg lige se, hvad det er for en mail. Den hedder... Kl. 9.30 er jo faktisk 4 timer efter, man har været oppe for at se pinsesolen danse. Ja, så der har man lige haft noget tid til at finde ud til. Hvis man ellers er gået i seng nu. Ja, det er sådan cirka en halv time efter de første morgenværelser begynder at lukke. Ikke? Så det kan man lige nå derude. Så det er bus eller cykel ud til Sundby Idrætspark. Og man kan skrive til den der e-mailadresse, der hedder bn.b.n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 
Ja. fanklubben.com. Præcis, for Amager er en af de her klubber, som ikke er blevet internationaliseret. Det er ikke en fanklub, det er en fanklub. Og de 70 kroner, det er vist kun for brunchen, ikke? Men man kan vist også betale 100, og så kan man både få brunch og indgang. Og 120. Er det 120? For 120 kroner, der er brunch, og der er fodboldballet, og fadøl, og der er alle fremmere, som møder op i en spillertrøje, eller en hat med frem, eller en halsterklæde. De får en gratis fadøl, altså man får som en ølbillet, når man kommer ind. Også selvom det er en gammel, tror jeg. Ja. Det ved vi ikke rigtigt. Altså jeg tør ikke love det, men de skriver, at hvis man kommer i en fremmertrøje, en spillertrøje, så kommer man ind. Så har vi ikke lovet for meget. Nej, det har vi ikke. Eller så får man en fadøl. Alle oplysningerne, de står på øvrigt også inde på vores Facebook-side. Ja. Hvis du nu sørger for sådan en fadøl til os nu, så kan jeg jo lige fortælle lidt om vores fremragende tag på Fremammer. Fordi vi har spillet hele 78 kampe mod Fremammer. Og af de 78 kampe, der har vi vundet de 1.
Vi har faktisk kun tabt 21 kampe til Frem Amager. Vi tabte godt nok den sidste, mm-hmm. men... Hvem kan huske det? Det var i øvrigt også ufortjent. Og, ja. Målmanden fik sol i hovedet, og der var mange ting i vejen. Men inden den kamp, vi spillede i Valbyværs Park i efteråret, der havde vi faktisk ikke tabt til Frem Amager siden 2000. Det var 12 kampe i træk, vi ikke havde tabt. Så spørgsmålet er, om vi ikke skal genindtage den statistik fra på mandag. Fordi jeg gider ikke at tabe til Frem Amager. Nej, det magter ikke. Det er ligesom om, at Frem Amager er vores lillesøster, ikke på en eller anden måde. Okay. Det er sådan, det er. Og det må det gerne blive ved med. Ja. Og sådan tilskuer gennemsnitsmæssigt, så skal det være rigtig godt vejr på mandag, for vi kommer op og lege med de hidtidige rekorder, eller ikke rekorder, men gennemsnit. Der plejer at være 4.520 tilskuere til de her kampe. Ja, jeg er snit, ikke? Ja, i snit. Ja. Så det kan man jo sige plejer. Ja. Det kan være, de fleste ligger et par år tilbage. Så vidt jeg husker, var vi, der rundede vi et par tusind, da vi var ude til den der fra Amager Herlev-kamp. Og det var mange selv amerikanske dimensioner. Ja. Mm. Og nu kan man sige, at Frem Amager i år har jo faktisk haft et fantastisk tilskuergennemsnit. Mm. De har virkelig formået at lokke folk til derude. Så det drejer sig om at få vækket lillemor på søndag, eller på mandag, og sige, så er der bold. Så brunch, ja. De har jo rundt vågen allerede søndag, og så... Ja, og så gør jeg sig klar til mandag, fordi hvis vi skal komme igennem lydmuren derude, så skal vi være talstærke, og vi skal stå tidligere. Ja. Men hvis vi nu får ham der matematikgeniet fra Roskilde til at tælle, så kommer vi nok derop. Så kommer vi nok op. Så bliver det 5.000. Ja, så tror jeg. I øvrigt, en anden grund til, at I skal komme ud og se den kamp, det er, at Fremad Amager, fanklubben, De Blå Engle, tror jeg, de kalder sig. De Blå Hvide Engle, de har lavet et takkebanner, som bliver afsløret lige inden kampen, som starter kl. 13, så afslører de et eller andet takkebanner. Og det glæder vi os super meget til at se. Surprise banner. Og der kommer selvfølgelig også noget musik, noget skidegod musik. Kim Larsen, den kommer og underholder inden kampen, og ham hørte vi jo også sidste år, han er fremragende. Ja, det er, så det bliver en fuldstændig god dag. Og det bliver jo fantastisk vejr også. Jo. Ja. Det er, ja. Værguderne er virkelig med os, og der er ikke nogen grund til at blive ved. Nej. Så den krødede vi med 3 point til sidst. Ja. Naturligvis, nu stjæl de 3 point for os i Valmyldersberg, så tager vi lige tilbage. Tager vi lige tilbage. Det kan godt være, at vi spiller om Kajsa. Så bytter vi lidt der. Og grunden til, at vi har lavet den her store herrefadel, det er jo for ligesom at symbolisere og vise, at hvis man kommer, og man er iklædt spillertrøje, så får man den her ølbillet med oven pakken. Yes. Så derfor så laver vi os lige sådan en stor fadel. Skal vi lave lige en servicemeddelelse? Børnene, der kommer der, kan de få den byttet til en sodavand? Jeg tror, at det er sådan en drikkebillet, hvor der er lidt øl eller vand, ikke? Nej. Det er, hvad jeg tror. Det burde det være. Ja. Men det kan selvfølgelig godt være på Amager, der drikker børnene vel også øl. Altså, er det ikke sådan, der... Jo, ja, det gør det. De drikker bare alt. Ja, det er bare, hvad de kan få fat på, ikke? Fortynder og rengøringsmidler. Ja. Sådan er de på Amager. Ja. Skål, og... Det er også derfor, de snakker, som de gør. Ja, ja, ja. Ja, men de er ikke helt... De er ikke helt stuerene på Amager. Nå. Det er det altså ikke. Du har givet den godt skumbad deroppe. Det er jo dejligt at drikke øl af stort krus, altså. Jamen, man skulle næsten tro, det var Brian, der havde hældt op. Det er alle de glas, der holder min hånd, de skummer over. Jamen, det er næsten tohåndsglas, jo. Vi skal lige sige, at fadøl er nok ikke så store derude. Nej. Det er nok en 0,40 måske. Ej, den er god. Altså, hvis den er lige så god på mandag, så er der nogen, der bliver fuld. Vi kan jo tage glasser med og så... Og så kom med det og sige, at man får en fad. Er der refill på? Hold da op. Martin har bundet. Så hold da op. Hvad er synd, Martin har allerede drukket en fad. Ja. Men det er jo fantastisk. Jamen, jeg tager også din tårer. Det er godt øvelse, så ser vi på mandag. Jamen, det er også rigtigt nok. Ellers, når det bliver så varmt, som det gør på mandag, så skal man drikke dem hurtigt, ellers så står de og bliver varme. Man skal have masser af væske. Og masser af væske også, ja. Det er... Og herinde mod slutningen, kan jeg sige, at vi så forhåbentlig når at uploade den inden så længe, så er det jo altså i aften, at der er U19-pokalfinalen ude i Danmarks kedeligste stadion. Danmarks mest dødssyge stadion. Og fremst U19 spiller mod den Vandløse. Mm-hmm. Og de har en enkelt ølhæng, siger rygterne. Ja, måske, men der kan også godt være, der kommer lidt med i...
den lille supporterbus. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Sidste år så vandt U19 pokalfinalen, og det satser vi selvfølgelig på, at de gør igen. Og der kommer hele musikken og pivetøjet med igen. Det lyder godt. Ja. Det lyder hyggeligt. Yes. Har vi mere, vi kan sige? Altså nu kan vi selvfølgelig tease igen for den næste video, vi laver. Ja. Og sige, at you ain't seen nothing yet. Nej. Okay. Det bliver vildt. Ja, det gør det. Gør og vi har måske ikke særlig meget tøj på. Ja. Det kan være, det bliver noget med bare ben eller noget. Det... Bare ben og måske bare maver på et tidspunkt. Ja. Det kan ikke udelukkes. Nej. Så mens I forestiller jer det billede i hovedet, så slukker jeg for kameraet, inden det bliver rigtig godt. Ja, og så trækker jeg ud, mens inden han tager resten. Inden jeg tager over. God kamp!